siden 2001 er Tom Brady den quarterback, der har vundet flest kampe på Buffalo Bills hjemmebane. Tom Brady har simpelthen vundet flere kampe end de resterende Bills quarterbacks, der har været, på trods af, at de spiller 8 gange så mange kampe på den bane, som han gør hver sæson. Patriots har igennem de første 3 kampe lukket 9 point ind på kamp. Bills har lukket 16 point ind på kamp. Så jeg tror, at den her kamp den bliver meget lavt scorende. Jeg tror derfor, at du skal satse på New England Patriots til -7,5 og under 42,5 point.